Nu har du chancen for at vinde en uges idyllisk bondegårdsferie for hele familien i ClubNords store forårskonkurrence. Kan I svare på spørgsmålet, deltager I automatisk i lodtrækning om et ophold på Nymarksminde Minisu og Farmpark, en uge fyldt med oplevelser og hyggelige stunder blandt bondegårdens mange dyr. Find spørgsmålet og deltag i konkurrencen på vores hjemmeside klubnord.dk.